Hallo dreng, og velkommen til en lille update fra Team Codex Community. Lige når Drive By der snakker, fordi at jeg er faktisk den, der holder med styr på Facebook og vores anmodning om at komme på try og sådan noget. Men jeg giver det videre til vores CL Krans, som faktisk har den endelige beslutning om at se på try og tage med i klanen. Den her video bliver på dansk, fordi at jeg laver måske en intervention senere, men indtil videre så er det lige dansk, fordi det er lige det, jeg føler mig lige til lige nu. Men lad os starte med at sige, Team Codex startede den 30. marts, gruppen blev lavet, men jeg tror hun har været oppe og køre i en uges tid, hvor den har været sådan seriøsitet, at jeg har været inde i den, og jeg vil faktisk sige, at jeg havde ikke troet, at den ville køre så godt, som den gør, men jeg er rimelig på ned, at vi har gjort, at den vil køre så godt, som den er nu. Lige en lille pointe til Krans og alle de andre. Jeg synes, de gør det godt, fordi at vi har holdt klanen op så lang tid. Vi har fået spillet baghold bag, vi har fået blevet stukket bag ryggen af eventuelt Maniac, som lige ved teamborgerne er et Sjælland team. Det var sådan en grund af livet, sagde han. Og så har vi blevet stukket i ryggen af MHB, som bare lige ved, fordi at han sagde, at vi var, eller de andre, udover mig, var for dårlige. I stedet for at skride, synes jeg, at jeg skulle tage det op under et møde, eller snakke med os om det, i stedet for bare at skride, og så kan vi snakke om det på den måde. Så det var det betyder, dreng, det er betyder, nu søger vi faktisk helt 2 memes. Vi er mig, Drive By, jeg er sniper-position. Vi har Smokebomb, han er all-arounder. Vi har Drix, han er riffle. Vi har Krans for CL, der er all-around. Og vi har Gufferen, der er all-around. Vi har mistet Maniac som caller, fordi han forlod på grund af sit Sjællands team. Og eftersom han forlader, så mangler der 2 stykker. Og I tænker nok, hvorfor vil jeg have 7 mennesker? Det er fordi, 6. mand, mig, nu vi er jo faktisk fulde nu, hvis vi tænker over det. Men vi søger stadig plus 2, fordi at vi gerne vil have en 6. mand, plus en 7. mand, som når en 6. mand ikke kan, eller 5. mand ikke kan, få en backup, men vi har så også tilladt, at den 7. mand, som så bliver lavet, han må altid gerne have en anden klan i køre, ligesom at vi ikke kun tager hans opmærksomhed. Så det er egentlig bare at løse med Facebook-drenge. For sponsor, så har vi jo DataWeb, King 960 og iGear.dk, og vores org at qwf.dk. Det er vores sponsor, og det er ikke vores sponsor, det er vores org, og vores sponsor det er iGear og King 960 og DataWeb. Han kan vi se, at der er vi hernede selvfølgelig med at hælde mit line-up indtil videre. Og så har vi så også lavet en fangruppe. Skal vi lige finde den? Nej, vi har en try-gruppe også selvfølgelig, men vi har en. Der har vi den officielle fansite, VF Fans. Jeg ved ikke, at VF Fans det skulle stå for, men det er også en krævende position, vi har til at kunne komme med i vores team. Det er, at I skal selvfølgelig have et skema til jer, som man svarer på, og så får I det her link, I skal selvfølgelig deltage i. Og så når jeg har gjort det, så vil jeg sende det jeg skrevet videre på skemaet videre til Kran, som så tager beslutninger, hvordan han synes det lyder, og så tager vi den faktisk derfra. Og try-gruppen, den følger faktisk bare Team Codex Try-gruppe, tror jeg nok den hedder, eller Team Codex Try. Ja, Team Codex Try, der er 10 medlemmer og 3 spil, så vil jeg i, og Krans 4, for det er også der sådan at styre det hele, og Drix han er faktisk med officielt. Bum, og så må han også med jo. Og så Isapau, han gider ikke med alligevel, fordi han tror jeg ikke på. Så var der jo faktisk vores lille. Jeg vil gerne lige vise jer min Facebook, hvordan det ser ud, når man skal skrive ind til os. Prøv lige her. Der skal vi lige se. Jeg har fået en Facebook-profil. Der. Team Codex. Ja tak. Det er jo sådan, der vi leder efter. Her har vi den faktisk. Det er Team Codex, det her. Vi har fået nyt logoet af, hvor Washi hjælp med. Han ligger lige. Skal vi finde ham? Washi. Han er her, og vi kan lige sige til YouTube.
Og det vil jeg gerne sige mange tak for Washi for at lave det her oversyn og logo til os. Det er jeg virkelig meget glad for, at du endelig gad at lave det, eller endelig vi altid fandt en logomaker, som faktisk har tid at gøre det med det samme. Jeg spurgte om det, og det havde Washi fuldt travlt med at gå i gang med. Og det er vi faktisk bare, tusind tak for det, Washi. Og det er ham, der har lavet vores logo, og det vil vi fortsætte med at sige i næste 10 videoer, på grund af, at noget for noget, ikke? Vores tidligere logo, det var et småt og pænt, men det var derfor, vi valgte at få et nyt til vores intro, der kommer i den her video, som I må tage se i starten af videoen. Vores Facebook består af sølle updates, små updates, men også dejlige updates, vil jeg sige. Hello guys, and welcome to Team Codex official community site on Facebook. Der skriver vi jo, at vi er på Facebook nu, og I må hellere gerne like os, så I kan følge med i vores dagligdag. Eller ikke dagligdag, men altså. Nu fucker min mus godt nok helt vildt. Sådan, nej, den fucker stadig helt op. Sådan der. At I kan følge med. Vi vil nok lave nogle videoer om dagligt, men den har vi så slået fra igen. Fordi det kommer vi ikke til. Det bliver for travlt. Og så har vi lavet vores første lille video, hvor jeg faktisk spiller, tror jeg nok. Jo, det er det, hvor jeg laver en dobbelt, og jeg laver en lille tape shop om ninja. Man kan ikke have den ninja, for det er faktisk tape. Men det var meget sjovt, og vi så faktisk havde rigtig sjovt med det. Nu kan jeg faktisk lige noget i gang her. Jeg er ikke styr nu, så nu får jeg det hele op. Ja. For dobbelt der. Det er fint nok. Nu går det jo nok ikke galt det her. Nå. Nu går det ikke galt det her. Ej, ud af det her. Havde det nye Facebook. Men det er faktisk fra Facebook-spil. Så har vi fået nogle private beskeder, som jeg ikke må hive til det. Bum, ja. Synes godt om det var lidt dejligt, det gider jeg gøre det for os også. Så er det meget dejligt. Frisk gjort af, synes jeg. Helt rigtig med. Og der søger vi jo nogle spillere, og nu søger jeg faktisk 2. Så jeg vil egentlig bare skrive ind, og jeg tager på at kigge på det. Det er faktisk, som det ligger lige nu. Og så har vi jo... hvad har vi med at sige? Og forresten, dem der allerede følger med på Facebook, jeg ser den her video. Mange gange tak, fordi I gider følge med os i på Facebook og på YouTube også selvfølgelig, hvis nogen der gør det endnu. Så er det væk. Det er bare super nice, synes jeg virkelig, at I allerede er frisk på at kigge med til os, og det er vi virkelig taknemmelige for hele timen. Så det er egentlig bare at følge med, fordi der kommer mere af sjovheden. Håber jeg da sandelig. Og hvis der er nogen, en dude, der sidder derude og tænker på, at der har set min opslag på Facebook, om at vi søger et lag, altså et YouTube-baggrund. Det gør vi stadigvæk. Så det er egentlig bare at fyre den af. Og så en privatbesked til på Facebook, og så tager vi den derfra. Og så lige en sidste detalje, der er, at vi har endelig fået, eller endelig, det er måske lidt kavt ting på. Nogle synes måske det er kavt, men jeg synes stadig at det er godt nok at have en lille smådetalje live support. Det er vores team, som I kan adde mig på Skype'en. Team Codex Admin i et ord. Det er vores live support. Den er jeg på sådan dagligt, vil jeg sige, nogle gange, når jeg kommer fra skole og sådan noget. Lige sådan besvarer nogle spørgsmål, hvis jeg har skrevet det, eller I vil ringe, så ringer jeg bare, så snakker vi om det der. Hvis I har spørgsmål omkring klanen, eller vil join, det kan I også ringe og snakke med mig om. Hvis der er, så spørger jeg ind til skemaet. Så der er frit på alle hylder, faktisk. Og vi er blevet ved med at poste videoer på YouTube, og der kommer masser af videoer. Opdages på Facebook, vi bare roligt, det skal ikke stoppe nu, vi fyrer af. Og I må gerne adde mig, hvis I det tror jeg bare ikke, det er noget, der er nyttigt, fordi at, jeg accepterer så ikke alle, men så ved I det, men mit navn det er Drive-By, jeg har allerede fået slået. Men det var derfor, det var første kommentar, update fra Drive-By, fra Team Codex. Jeg håber til at se jer næste gang, dreng.
Husk at like, comment og subscribe. I må endelig gerne dislike, men så vær sød og skriv i kommentaren, eller hvor I nu endelig vil skrive til os, hvorfor I dislike. For så kan vi altid tænke fremover, hvad fanden gør vi galt, eller hvad gør vi galt. Det er godt nok lige at vide, det synes jeg. Så det er faktisk sådan, vi gør det, synes jeg, for i dag, den her gang. Og jeg håber, I nyder vores nye intro, fordi det synes jeg er meget også tilpas til det er en, jeg har herinde i den selfmade. Så det synes jeg bare, det er velkommen til. Skriv bare Facebook. Hvis jeg er en lille frisk gut, der tænker på, at jeg har døren af kraftnævnte timer, så bare skriv en anmodning, så kigger vi på det. Men det var alt for den her gang fra Team Codex. I må have godt, drenge, og nu på jer selv. Det var alt for den her gang. Ses.